Når du kommer ind ad døren om morgenen, så er dagen reddet. Jeg har det meget, meget bedre. Det har jeg. Fordi så er dagen godt begyndt. Ja, og det lever jeg højt på resten af dagen. Det gør jeg i hvert fald. Og håber, hun snart kommer igen. Ja. Jeg hedder Stina Elkelufi, og jeg er social- og sundhedsassistent i Egedal Kommune. Det bedste ved at være social- og sundhedsassistent i Egedal Kommune, det er, at jeg ved, at jeg gør en forskel for rigtig mange mennesker i de hjem, jeg kommer i, både for borgere og for pårørende. Har du fået din mobilkone i dag? Ja, det har jeg. Det er godt. Jeg har et rigtig godt bagland i form af rigtig dygtige og fantastiske kollegaer. Den største udfordring i mit arbejde, det er tiden. Uanset hvor presset jeg er, så kigger jeg ikke på mit ur, når jeg er inde og hjælpe med de ting, jeg skal. For der skal jeg være til stede. Når jeg så kommer ud af døren igen, så kigger jeg på uret, og så derfra kan jeg finde ud af, om jeg skal løbe eller gå hen til næste borger. Før jeg hjælp til at dryppe øjnene 3 gange om dagen, det betyder utrolig meget. Jo, vi har det godt her i dag. Da jeg startede som social- og sundhedsassistent, der var jeg rigtig bekymret for, at det var et meget ensomt arbejde. Jeg oplever det helt modsatte. Vi mødes hver morgen og har en koordinering, hvor man sidder og har noget faglig sparring med sine kollegaer. Derudover så sørger vi for, at vi altid mødes til frokost, så vi kan sidde og tale om ting, der ikke nødvendigvis er faglige. Så har vi noget fællesspisning, vi gør en gang imellem, hvor folk medbringer noget mad. Jeg oplever, at jeg har en meget meningsfuld hverdag, og det er noget af det, jeg elsker allermest ved mit job. Og det tror jeg, at hvis flere mennesker kom ud og prøvede det, ville de også ønske at være en del af det.